Ja. Så sker der lige for dem, det er over på skolen, helt ærligt. Jeg tænker på, så skal de bare gå ud med tasker eller sådan noget der her. Hvorfor? Egentlig. Kan man ikke bare bruge en pose eller noget? Nej, det er Nemoens pjank. Hvad fanden er der egentlig i gang med? Hvad er der galt med en nettopose? Det skulle da totalt i orden. Den fungerer sgu da fuldstændig så, hvis det regner, så bliver tingene ikke våde og sådan noget der. Den er fin. Det kan man da helt i sådan noget. Simpelthen utrolig, mand. Hvad skal til for med alt det forandring? Det er jo ikke noget, det er jo ikke til at følge med nu om stunder. Altså, jeg ved ikke, hvad bliver det næst? Altså, så kan man måske ikke engang have sine blyanter liggende inde i tasken eller noget, så skal de måske have en taske inde i tasken eller noget, eller sådan noget. Hvad er der nu vej med på at have liggende? Altså, så skal man jo bare, så ved man jo, hvor de er, så ligger de bare nede i posen, og så tager man andre ting, og bliver ikke våget og sådan noget, stregner og sådan noget. Ja, du kan godt bruge en faktapose, men altså netto, den er synes jeg bare fint nok, fordi så er det jo også ligesom om, at den er god i trafikken og sådan noget. Fordi den er gul. Men altså, ja, altså fordi den, så kan man bedre se den jo og sådan noget. Men, ja, man kan selvfølgelig også tage dem fra Superbest i grønne, hvis det er, man skal sådan, gerne, hvis man skal gemme den i en busk eller sådan noget, fordi man ikke lige giver og tage den med hjem, og så bare lade den blive over på skolen til næste dag, fordi man alligevel ikke giver lave lektier og sådan noget, så kan man måske bare lige gemme den i en busk, så er der ikke nogen, der kan se den, fordi den er grøn. Men hvis først tager en faktapose, for den her røde vise, så bare hejser den op i en flagstang. Det kan man jo bare gøre. Det er jo faktisk rigtig fint. Så hænger den der, så falder man ikke over den eller noget, eller falder ud af den eller noget. Så kan man bare hænge den op, så er det over ligesom et flag og sådan noget, som ikke bliver vådt, fordi det er jo plastik jo, ikke? Og tingene bliver jo ikke våde, fordi det er plastik, ikke? Og sådan noget. Og så, ja. Det synes jeg først bare vil sige. Fordi, hvad skal vi med alt det andet taskefis? Det er altså, det er simpelthen så moderne. Det skal være det hele. Det er helt utroligt. Altså, jeg ved kan ikke forstå, hvorfor det hvad alt det forandring det er. Nej, jeg forstår det faktisk ikke. Altså, hvad skal det til for? Ja. Alle det forandring, ja. Ja. Nå, farvel.